Urban Garden Altanalferne, Halbo. Vi begyndte i 2010 med gartnerfirma, som skulle lave fed natur på byens altaner. Men ambitionen om at skulle inspirere folk til ligesom at turplante flere planter i byen, omkring sig selv og til dyrelivet. Og, sådan. Og hvis man havde sagt der, at Lene og Bo, I kommer til at blive manufakturhandlere og plastikfabrikanter, så ville jeg nok have sagt, at det kommer ikke til at ske. Og det kom så af, at vi manglede en krukke, som kunne noget med træer. Vi kunne se, at vi havde behov for at lave noget, der kunne klare store træer på mærkelige steder, som ikke vejede noget, og som tilbød masser af volume til både vand og jord. Så vi studerede fra Pontius til Pilatus, og hvis det havde vist sig, at den krukke, vi manglede, skulle fremstilles i terracotta, så havde vi gjort det. Men vi kunne bare se, at det, der virker, når man vil dyrke træer, det er plastikkrukker, fordi de sveder ikke om sommeren, og de leder ikke kulden til rødderne om vinteren. Vi tænkte også fra en start, hvordan skal børn kunne få et naturligt forhold til naturen, når deres hverdag består af ligesom skærm og skolegård med asfalt og sådan noget. Så vi tænkte, at det kunne være dejligt, hvis vi ligesom skalerede op på de her krukker og lavede nogle store nogle, som kunne klare til, når gårdmanden kommer med fejemaskinen og bonk, vil den flytte ind i der, og ungerne klatrer på den, og det vælter og sådan. Så vi afprøvede alt muligt og lavede 3D-print. I de år, som var gået, havde vi bygget natur på naturlige steder, alle mulige steder, og fundet ud af, at det er bedst, når tingene efteraber moder jords måde at gøre tingene på. Planterne står sure, de skal ikke smage af menneske, og planterne skal helst være så naturlige som muligt. Skøre, skæve planter, opvokset på friland i Danmark. Ikke noget med toppodninger, opstammede, og halleluja, jeg er naturbetvinger. Så det her, det er det allerførste 3D-print. Det går lige op og ned, hævet op fra dækket til ventilation og rører ned til vandtanken. Og så er det altid også, når man sidder med et hold af specialister og værktøjsmager og plastikmager og ingeniører og siger, vi vil gerne have, at det skal laves af genbrugsmaterialer, og de så lige kan regne sig frem til, at netop det materiale, vi gerne vil bruge, det er faktisk en næsten uudtømmelig ressource, fordi vi kan få det fra fødevarefraktionen, altså husholdningsskrald fra Danmark. Vi regner med, at der går et stykke tid, før vi ligesom holder op med at spise fødevarer, der er emballeret i plastik og plukket ned fra en hylde i et supermarked. Så derfor er der materiale nok til det, vi skal lave. Vi synes, det er et mega fedt loop, at vi tager en kasseret ressource i form af plastikaffald fra husholdningsfraktionen og bruger den til at lave nogle krukker, der kan give naturen nye muligheder på mærkelige steder. Fordi alle studier viser, at vi kommer sgu ikke ud i naturen, hvis ikke vi har den lige ved siden af os. Fordi vi har for travlt med alt muligt andet. Så derfor i det øjeblik, at man kan plante nogle træer og en busk og nogle kæleblomster og sådan noget lige uden for sin dør, så får man det brugt, man nyder det. Man er med til at skabe pitstops til byens dyreliv. Jeg kan sige næsten med sikkerhed, at hvis man planter et træ i umiddelbart nærmiljø, så kommer småfuglene lige med det samme. Fordi vi tror på, at småfuglene synes, at det er fed prestige at sidde i det højeste træ og pippe. Så vi har altså taget en hel masse plastikskrald fra den rigtige bunke, og så har vi kælet med det og opsaklet det til et stykke reel produktudvikling, der giver naturen nye muligheder for at etablere sig på mærkelige steder.